Hej alle Roblox Gamers, i dag skal vi have valgt et skjul. Men nu forklarer jeg om dem. Jeg åbner den, og jeg viser hvad jeg har. Det gør jeg til sidst, så I ikke behøver. Så ja. Se. Jeg tror jeg har 20. Men lad os kigge. Okay. Pakke nummer 1. Den lader jeg se først. Okay. Der. Første. Gaming. Så. Vi får 13. Og så ved du. Det er ham der lavede den der lyd. Han hedder Gubby. En kanin. Han er en dreng. Han er en puttekanin. Han har lavet meget. Ja, det kan I selv se. Ja. Det var den første. Okay, så går vi bare ind til den anden. Helt ødelagt. Nummer 22. Fik nummer 22. Gaven. Nu har jeg 2. De her. Pakke nummer 3. Lad os kigge. Kigger jeg lige væk. Så I kan se først. Vi får Åmand. Venner, vi får Åmand. Min første. Jeg har aldrig fået Åmand endnu. Okay. Kufferten har jeg. Dronen har jeg. Lad os kigge på den sidste, pakke nummer 4. Vi ser først igen. Knud har jeg. Okay, har jeg fået. Pakke nummer 5. Lad os åbne. Kigger jeg. Nu har jeg 2 byttekorte. Ja, ham. Jeg håber I glæder jer til valgte skjul. Jeg har selv bogen, I kan selv se bogen. Så der er min byttekort. Men den forklarer jeg lige om lidt. Pakke nummer 1, 2, 3, 4, 5. Pakke nummer 6. Sådan. Okay, vi kigger. Okay. Vi får ham her. Det var da ikke godt. For nu er kun Åmand. Han er vores eneste nye. Okay. Ligner han ikke som en AI picture? Gør han ikke, venner? Gør han ikke Roblox? Gør det ikke Roblox? Hvad skal vores gruppe egentlig have? Leave a comment down below. Dem der kommer mest likes. Det kan vores gruppe hedde. Man, yeah. Han ligner som AI, ikke? Men vi går videre. Pakke 7. Ja, pakke 7. Så bare jeg række den til dig. Dumpling har jeg. Og et kuffert. Jeg har det der. Det har jeg. Okay. Der. Og var vi der bare ud. Pakke nummer 8. Kigger. Få nummer 2'eren. Byttekort. Kigger.
Vi får 2 i streg. Oh my god, vi får 2 i streg. Det er sindssygt. Skriv, hvad var det nu? Skriv thanks, tak mormor i the comments på grund af min mormor har givet mig kortene. Lad os kigge. Knude. Tale. Den har jeg ikke. Den er ny. Lad os kigge. Lige som en pige. Hvis jeg har ikke søgt reklam, så kan hun, hvis I har ikke set traileren, så kan hende her blive om til en ulv. Hun er meget flot. Nu har vi 2. Oman og Tale. Jeg ved ikke, hvad hun hedder. Jeg kan ikke læse så godt. Men hvis I kan hendes navn, bare skriv det til mig i kommentarerne. Så går vi i gang med pakke. Nummer 11. Ej, der får vi ikke noget. Svært. Fint. Okay. Ui, der så jeg den første. Ja. Knude. Så det her. Jeg gør for den sidste kant, må jeg ikke se. Kommer det til chat, så skal jeg kigge på det selv. Ja. Pakke nummer 12. Kig. Yes, hende der har jeg allerede. Har jeg også. Yes. Kig. Ja. Så fik vi det her. Jeg ved ikke. En byttekort for Tale. Jeg ved ikke, jeg kalder hende bare for Tale. Hedder hun det? Eller gør hun ikke? Jeg ved ikke. Men pakke nummer 13. De her har jeg alle haft. Kommer til at springe over nogle par ting. Hende ved jeg faktisk ikke. Tale. Tilbytte. Boomer. Så er den her. Okay. Nå. Ja, vi er nået til de 3 sidste. Okay, nu bliver det spændende. Lad jeg kigge først. Alt det med har jeg. Vi mangler kun 2 mere. Okay. Kigger I først. Er det god? Lige sig det god. Vi har fået Emma til Tale. Har vi. Nu har vi, jeg ved ikke hvor mange Tale vi har. Så. Ja. Kig. Ej, vi får ikke noget. Okay. Vil jeg mig ikke kigge på noget som helst. Det er jeg kun. Ja. Er det god? Jeg håber. Dem kigger jeg på til sidst. Så. Oh my god, prøv at kigge, hvor stor bunke vi har fået. Vent, lad mig lige sortere dem. Så har jeg sorteret dem. Hvis jeg er nået så langt, så meget tak. Prøv at se comparison.
Se comparison. Jeg har den her bunke. Flat som en pind. Flat. Så flat. Lad os kigge igennem dem, som vi har fået nyt. Den her ved jeg ikke, om jeg har fået nyt. Nyt. Specielt og nyt. Skik. Så får vi det her. Jeg viser ikke alle jer, ellers så var det her værd så lang tid. Men her. Og jeg... Der. Så lægger jeg det der. Jeg skal lige skifte. Så den viser jeg det her nu. Så har vi en kuffert. TV, gave, valgte. Det der. Og der så har vi Osman igen. Boom. Ja, det er mange af de samme, ikke? Vi er nu færdige. Så, hvis I hører nogle andre stemmer, det er bare mine forældre. Han er ikke min forældre. Han er bare min store ven. Men, stadigvæk her, nu skal jeg lige der. Så de alle mine byttekorte. Her stod vi 3 kort. Stadig der. Ja, I kan se. Jeg har ikke åbent. Okay, godt. Så går vi igennem min bog. Se. Vi får ikke den her. Nummer 1. Vi får ikke nummer 1 i hvert fald. Ja. Så vi... Boom. Boom, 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 boom. Yep. Boom. Boom, boom, boom. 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 Vi mangler 11. Jeg ved ikke. 11. 8. Så 14. 14 mangler jeg også. 16. Og jeg ved ikke, hvad det her er. Og det her er nummer 0. Ja. Det er 8 nu i hvert fald. Jeg ved ikke. Nummer 18. Ja, det er nummer 18 det her. Det er nummer 18. Det er åben. Det er dem. Det er ham. Jeg ved ikke, om vi har nummer 16. Boom. Så har vi alt det her. Boom. Så har vi alt det her. Boom. Alt det her. Boom. Alt det her. Boom. Alt det her. Boom. Alt det her. Så det var... Nu går jeg lige tilbage til min telefon. Okay, nu lægger jeg den her herinde. Tale. Lægger jeg hos byttekort. Byttekort.
det er lige på. Boom. Så kan jeg lige prøv at se, hvor fedt det små ass. Tyk. Vi skal putte en åbmand. Yes. Se. Putter vi en ham. Ned. På den der står. Det der, jep. Så. Lad os se lige det der. Okay. Sætter jeg ham lige i åbnen. Så. Lad os se en tager. Yes. Den her har jeg allerede. Du går. Oh. Sorry, mine venner. Jeg lægger lige dig jer tilbage. Okay. Nu har I solgt 3 kortene. Skal jeg også. 2 af dem har jeg allerede. Jeg ved ikke om den tredje. Jeg ved ikke om den her. Det ved jeg ikke. Har jeg. Så det er alle 3. Spild. Hvor spild. Ja. Spild. Ja. Men jeg håber, I kunne lide min valgte skjul-video. Min første. Og i sidste år, så får jeg også guldtænker. Prøv at se, hvor stor bunke af skrald jeg har. What the heck? Men, farvel, lige subscribe og like. Jeg er desperate. Men farvel.